Så, nu er vi sgu da kommet til Silkeborg. Planen er, at vi skal til Gødvad Kirke, hvor at Lars skal giftes med sin Jeanette. Jeg har aftalt med Lars, at vi skal lave en lille overraskelse for Jeanette. Men jeg ved, at Lars han har tænkt sig at holde en rigtig fin tale for Jeanette, hvor i at han vil bruge nogle af mine tekster. Og det er jeg mega stolt over, og derfor så skal vi lave en lille overraskelse. Jeg vil synge Ødeø, så vi må se, om der ikke er et sted ude foran kirken, at vi kan gemme os. Jeg er ved at få lidt smånere øje på. Ikke er meget, der skal sige ja til nogen. Og der har vi den så, Gødvad Kirke. Kunne være, at jeg skulle til at hoppe i min... Min skjorte og min butterfly her. Jeg er fandme nervøs, for at være helt ærlig. Hey. Det søger Rasmus Seber. Det lyder monsterflot. Kom på mig. Fuck, det bliver fedt. Så jeg vil gerne starte med, jeg er nødt til at have et stykke papir, ellers så går det galt for mig, og min stemme den knækker, så tager vi det derfra. Præsten sagde noget herinde, der var nogen, der sang en sang herinde, så man næsten tror, at vi havde koordineret noget, og vi aner ikke noget om det her, hvad jeg sagde. Så tror du på, at vi mødtes tilfældigt, stod det hele skrevet et sted? Så derfor, min elskede skat, allermest til dig, men også til alle jer andre, så vil jeg faktisk gerne præsentere Rasmus Seebach. Hey! Tillykke! Tillykke med den store dag. Skal vi lige holde en fest her, eller? Hvis det føles lidt som om, at livet er en test, og hvis du kun møder modstand på din vej, ved du, jeg stiller op med hele mit band og holder fast, fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Og hvis vi styrtede hvis vi kun havde hinanden til den dag, vi skulle dø, så vil jeg være lykkelig og engang forsøge på at tilkalde hjælpen og sejle hjem. Jeg vil ikke engang savne den, for jeg ved, at vi to kan gå igennem ild og vand. Og jeg vil elske dig til verdens ende. De sagde, det ville gå galt for os. Stik imod alle odds. Der står vi her, baby, langt om længe. Er det stadig dig og mig? Kære Lars, det er tydeligt at mærke, at det eneste, du har brug for, hvis du skulle dumpe ned på en øde ø, det er din smukke hustru. Stort tillykke. Jeg er meget, meget stolt over, at jeg får lov til at være en del af jeres dag. Så tak skal I have.